Halløjsa, jeg står her med et Wi-Fi Smart LED Strip fra Netis. Det er faktisk mega smart, fordi det, kan, det her, den her LED Strip den kan styres via smartphone eller tablet. Deres app er super brugervenlig og mega nem at bruge. Og fra appen der kan du kontrollere, om det skal være en fast farve, om det skal være farvemix, kold hvid eller varm hvid, så det kan bruges som grundbelysning i f.eks. et studie som det her, hvis det skulle være det. Udover det, så kan du via appen indstille det med tidsplaner og automatisk lys, som gør, at det faktisk bliver en helt fest at have sådan nogle LED-strips øh, derhjemme. De kan kobles sammen, hvis du køber flere af dem, hvilket faktisk også er super smart, og så er de altid klar til montering med dobbeltklæbende tape på. Så det er virkelig nemt at komme i gang med sådan nogle LED-strips her. Så der er ingen undskyldning. Det er simpelthen bare at komme i gang.